lige se den her. What are you doing? We are doing the legs. The legs of the puppet. This is an internal support structure? This is an internal support structure, yeah. Then we will structurate it and then we will color it. It fits inside the puppet. Velkommen her til fødslen af fru Vartegn, Landmark, Crazy Together, eller hvad hun nu skal hedde. Vi trak gardinet fra her til morgen, og jeg må sige, at det var et meget, meget stort øjeblik for mig. Vi har arbejdet på det her Vartegn igennem de sidste 3-4 år, og endelig er det lykkedes for os, og nu hænger hun, og hun kan blinke, og hun har ikke lært at bevæge sig endnu. Jeg hedder Claus Rubin og underviser her på VIA, og har været med til at starte det her projekt helt fra starten. Sådan, det hæver op, og så er det klar, når det koger, og så er limen færdig. Så nu skal den bare stå, og så skal den begynde at koge op. Okay, og når så hæver sig, så tager vi den der. Claus, du har jo været med i det her, også i en 4 års tid efterhånden, fra de første idéer opstod. Ja. Hvad skete der dengang? Altså egentlig startede med helt tilbage til 2004, hvor jeg læste en artikel i Politiken omkring verdens største karneval, altså de største figurer, man bygger i verden, i Via Reggio i Italien. Og så fik jeg egentlig arrangeret, at vi var 4 lærere, faglærere, der kunne tage ned som inspirationstur i forhold til de store kulturproduktioner, vi har lavet i forbindelse med Aarhus Festuge. Og vi kom så til Via Reggio og kom ind i en hangar, hvor vi mødte det team, der er her nu, Gilberts team, kan man sige, og blev taget rigtig godt imod, og synes at det var meget, meget spændende. Ja. Og så tænkte jeg, at en havde oprindeligt tænkt, at det skulle være sådan et praktikforløb på et halvt år, nede på flydedokken, hvor man skulle lave et sted, hvor vores studerende kunne være i praktik, og unge, som havde lyst til at komme og være, kunne komme og måske få nogle håndværksmæssige inspirationsting. Det kunne være, at de blev interesseret i at være i uddannelse, men at vores studerende sammen med de italienere her, igennem et halvt års praktikforløb, skulle lave en figur til Aarhus Festuge. Det ville selvfølgelig blive for dyrt på det tidspunkt, og så droppe ind i tanken lidt igen. Og så var jeg så heldig, at jeg har en kammerat, som afholdt sin 60-års fødselsdag i en lille by ude for Via Reggio, og tog så tilbage for at vise min kone stedet. Og mødte faktisk den samme mand i den samme hangar, og på det tidspunkt arbejdede vi på at få Aarhus til at blive kulturby 2017. Og jeg snakker med ham omkring ideen, og det der med at være skrøbelig og være udsat, for jeg synes, det er jo unikt over hele verden. Det er jo lige meget, om man er italiener eller hvad det er. Og om han så havde lyst til måske at være med til at formulere en ansøgning omkring, om det kunne lade sig gøre. Og det sagde han så ja til. Og så gik vi egentlig i gang med både at få Aarhus som kulturby, og samtidig med begyndte jeg at arbejde på, hvordan kunne det lade sig gøre. Og vi fik så midler fra kulturbyen til at starte det her projekt. Ma perché poi il bacino, te quando lo chiappi... Usually we travel a lot. We have been in Canada, South Korea, China, Japan, Egypt, a lot of countries, long, the UK. How has it been here? I love auras. Always, we went here last year with my father, and we do a project almost the same, like with the students. We have made a lot of masks, but we stay here just 15 days. Now, this year we've been here like 1 month, and it was better also for us because we've been all around, and we have the chance to see also the city side and everything. It was nice. Well, how has it been to work with the students in Denmark? Is it famous working with students everywhere else? No. Every time. No, it's different because there are different cultures and different kind of students. Here, they are all really nice and
friendly a lot, so it was easy to work with them because you can talk easy with them. It was really nice, and they are also good at it. They learn really fast and they do really fast. Men det sørger meget godt, det her, gør det ikke? Det skal jo sådan her, men det er fint. Er det fint, at det skal males? Ja, det skal ikke. Det må I bare male ovenpå, og så må det sørge ud. Det skal ikke males, det er det. Ja, I har været i gang i 4-5 uger efterhånden. Hvad er det, det går ud på? Det går ud på sådan et kulturprojekt, som vi i samarbejde med Kulturby 2017 Aarhus har allerede startet med for 4 år siden, som handler om at give, hvad skal man sige, udsatte en stemme i kulturbyen. Og der har vi så gået i samarbejde med forskellige uddannelser og forskellige institutioner, hvor der er folk, der er udsatte, om at lave sådan et projekt, eller et, hvad skal man sige, et sted, hvor udsatte kan se sig selv i forhold til den situation, de står i, og studerende kan lære noget omkring, hvad vil det sige at være udsat i vores samfund, fordi vi synes, det trænger til at blive sat fokus på også det at være udsat, være sårbare, psykisk sårbare i vores kultur, eller i Danmark generelt. Der er mange involveret. Hvor mange er med i hele projektet? Altså, der er involveret en 5-6 uddannelser. Altså, det er blandt andet pædagoger, lærere, socialrådgiver, hvad hedder det, ingeniører, det er Aarhus TEGO, som er sådan et kunsthåndværkeruddannelse. Det er Aarhus TEK, som stiller med mekanikerlærlinge og elektrikerlærlinge. Så det er en del hvad skal man sige, institutioner i VIA, men også nogen uden for VIA. Vi har også et filmhold for Aarhus Medie og Filmskole, som vil lave en film, kortfilm omkring hele projektet. Ja, så er der også ergoterapeutuddannelsen, faktisk har jeg glemt, også er med i projektet. Udover det, så har vi samarbejdet med Kragelund, aktivitetsstedet Kragelund, en teatergruppe, der også holder til derude, det hedder TIMP. Så har vi også gang i Hus Forbi, nede i Ergårdsgade, hvor vi har et samarbejde med dem, hvor vi er dernede og interviewer og laver nogle ting med dem dernede. Så der er rigtig mange involveret i projektet her. Jeg tror, jeg regnede ud forleden dag, der er omkring 80-90 mennesker, der er involveret i projektet. Jeg bare kunne få lov til at svejse, og lysbuesvejse, men det kan jeg ikke se. Nej. Jeg synes ikke, det er det, de gør. Jeg ved ikke rigtigt. Claus vil aldrig svejse, så det kan være, at spørge ham. Hvor er Claus? Han sidder der. Han sidder der. Og det er jo ellers svejsemester, og det er de to der. Ja, ja. Så du har skrevet. Nu må du altså godt gå væk. Det, der er meget inspirerende at lave samarbejde med VIA, det er, at de samarbejdsprojekter, de er altid kendetegnet ved, at der bliver sagt ja til alting. Og det i sig selv er mega inspirerende. Og også, altså det var også fantastisk at møde de meget, altså de italienske kunstnere. Hvis jeg bruger ud samme bit, så lyder det ikke særlig rart, men jeg tænker bare, hold kæft, de bare knoklede. I alle 5 uger, fra tidlig til sen, og også i weekenderne. Altså, der var virkelig knald på dem. Men det gav jo også, altså det gav jo resultat, den der dukke, det er jo fantastisk at se hende. Ja. Yes. Jeg har selv 2 sønner, og så tror jeg måske, det var lidt med det at gøre, at jeg fik en ny datter her til morgen, som har været drægtig i 16 år, inden hun kom ud, så det har været en lang rejse undervejs. Vi har arbejdet i 5 uger, rigtig intenst her i det lokale, og i det her telt, og de tilsvarende lokaler. Vi har været 80 mennesker sammen, og det har været studerende her fra VIA, både lærere, pædagoger, ingeniører, VIA medier og film. Vi har arbejdet sammen med beklædningshåndværkerne, det tidligere TEGO, ingeniøruddannelsen i Horsens. Vi har haft en masse personer med udefra, Teater TIMP blandt andet, som vil lave en lille performance her om et øjeblik, og som også vil være med igennem det næste år. Vi har arbejdet sammen med Aarhus TEK, hvor vi har haft forskellige lærlinge med derudefra. Kragelund, Hus Forbi,
En masse organisationer har været inde over hele det her varetegnsprojekt, som jo handler omkring det at være sårbare, fragile, skrøbelige, som kan ske for os alle sammen. Nogle gange er vi stærke, nogle gange er vi svage, nogle gange kan vi klare det hele, andre gange ikke så meget. Og det synes jeg, det her projekt har bæret rigtig meget præg af. Nu er 5 uger overstået. I er færdige nede på VIA og skal til at rykke ind. Hvordan har det været at arbejde hernede? Jeg kan huske den første dag, da vi arbejdede hernede, var det sådan vildt kaotisk, og folk de rendte rundt og kunne ikke finde ud af, hvor de skulle være henne, og de ringede, og vi måtte hente folk her og der alle vegne. Men så lige faldt lidt ro over tingene, så har det været rigtig godt at arbejde hernede. Vi har for os eget rum herinde, 2 rum nogle gange, hvor vi kunne sidde og arbejde med nogle ting, noget musik og øve nogle forskellige ting og sidde og skrive, så falder der ligesom ro over tingene. Ja. Det er jo været kaotisk, og ja, der er 80 med rundt regnet, og I går ind i det også. Hvad har været de store udfordringer? Ja, de store udfordringer, især i starten, har jo været at netop at finde sin plads. Hvad er min rolle i det her? Altså, vi er jo kommet med på det her projekt, fordi at vi er blevet spurgt, om vi vil iscenesætte dukken, når den er færdig. Og det er sådan set vores rolle. Man kan sige, at vores rolle har jo ikke været der endnu, fordi at dukken var jo ikke færdig. Så det har været en udfordring lige at finde ud af, jamen, hvor hæver jeg lige til hen, hvor jeg så nogle gange har sagt til folk, jamen lige i dag, der skal du sidde og lave en fod. Det må du simpelthen hænge dig fast i. Det er din rolle i dag. Eller lige i dag, der skal du sidde og spille trommer til det her nummer her. Det er din rolle i det nu. For ligesom ikke at tabe den store tråd i det, og for ikke at miste overblikket, så har jeg bedt folk om at virkelig tænke, at tage det i små portioner, fordi det er det, vi kan nu. Den er ikke færdig. Den er først færdig nu, og vi skal først arbejde til at arbejde med den, så vores forestilling er først klar til næste sommer, 2017. Vi har set 3 numre. Hvilke tanker ligger der bag de 3 numre? Hvilke tanker? Min tanke var, at til den her lille visning i dag, at vi skulle vise, hvad vi har lavet de sidste 5 uger. Så det er sådan den bagvedliggende tanke. Jeg har bedt folk om at gå rundt herinde på værkstedet, de har fået en opgave. Gå ind og observere, betragt, lyt, smag, lugt, snak med nogle folk derinde. Se, hvad der er, der inspirerer. Ja. Og så tage det med tilbage til rummene herinde, og så skriver vi noget tekst på det. Musikerne har jeg bedt om, jamen det kan være, du bliver inspireret af en hammer, du hører derinde. Tag det med tilbage til musikrummet, og så prøve at udtrykke, jamen hvad er det så, du har fået ud af det som musiker. Så de skulle ikke skrive noget, men de skulle sætte noget musik på de indtryk, de har fået, så det giver et udtryk. Var det svaret nok på et spørgsmål? Fordi jeg kan slet ikke huske, hvad du spurgte om. Ja, vi kører videre. Ja. Når vi ender op med en forestilling den i juni næste år, så er der nogle af kasserne, som I skal bruge. Hvordan? Kasserne, dem skal vi bruge på den måde, at jeg har jo haft tæt samarbejde med beklædningshåndværkerne og ingeniørerne herinde, blandt andet Andrea og italieneren. I forhold til, jeg vil jo gerne have nogle folk op og stå på de her kasser her. Og det er jo ikke bare sådan lige, for kasserne, når de er stablet, så er de jo flere meter op i luften. Så der har været en del med sikkerhed, og jeg har sagt, at vi vil gerne op og stå på den kasse. Så har jeg været inde og snakke med ingeniørerne om,
jamen så skal loftet i den kasse jo kunne holde til, at der står et menneske op på, og hvad med sikkerhed bagved, og hvordan vil vi så bruge kasserne? Jamen vi vil arbejde inden i dem, og stå om på dem, og jeg har også for eksempel arbejdet med beklædningshåndværkerne omkring, og dem der har stået for kasserne, at det indmad, der ligesom er i nogle af kasserne, at det skal være udtageligt, sådan så vi har blandt andet en kasse, hvor der er plexiglas på siderne, og hvor der er noget papir, der skal ligge og vivle rundt indeni. Så har vi fået lavet det sådan, at vi kan hive det hele ud, og så kan vi arbejde ind i den, når vi performer i den, og så kan de putte det hele ind igen bagefter, når vi er færdige. Så det er blandt andet en af tankerne med de kasser der. Vi var på hus forbi en hel dag og fik en hel masse historier. Det synes jeg var mega spændende. Jeg havde egentlig måske forventet lidt sådan nogle rigtig hårde skæbner. Eller... Og det var det også, men det var også nogle meget sådan livsbekræftende historier om, at altså, vi mødte ikke nogen, der var sådan, øv, hvor er det bare hårdt at være mig. Det var mere sådan... Ja, jeg synes, det var vildt inspirerende at høre om, hvordan de bare er nogle mennesker, der bare er mega seje til at overleve. Det synes jeg var overraskende. At, ja. Hvad er det, I sidder i lige i øjeblikket? Jamen, vi sidder i en 1,5 x 1,5 meter bred og høj kasse, som vi har bygget her til Via Varetegn-projektet. Vi har valgt at arbejde sammen med Hus Forbi, så vi har lavet en kæmpe Hus Forbi-avis. Og her ser du Aarhus Skyline bag ved os med Aros regnbuen i flammer. Hvordan har I fået den idé? Jamen, ideen var egentlig, at vi skulle arbejde sammen med Hus Forbi og lave noget for hjemløse. Og den første idé, vi havde, det var, at vi ville lave en avis, og så lave 4 sider, som symboliserede morgen, dag, aften og nat for en hjemløs. Men så idéudviklede vi, og det blev ligesom, så fandt vi ud af, at det her måske var en bedre idé. Vi fik nogle historier. Så, ja, vi var nede og snakke med nogle mennesker dernede. Nede ved, der hvor de holder til, Hus Forbi. Og så fik vi nogle historier, og vi fandt ud af, at det her det fungerede bedre. Sådan så vi igennem den her vis ville fortælle nogle historier. Men også at det på en måde var sådan til fri fortolkning for dem, der kigger på det. Hvad var den største udfordring, da I var nede i Jægergårdsgade i Værestedet? Den største udfordring var, at altså, vi kommer bare udefra og kræver lidt noget af nogen.
Så det der med at bare stille krav til nogens hverdag og komme udefra, vi har ikke noget kendskab til dem, og vi sådan bare blande sig i deres liv, at vi så vil vi jo gerne skabe en kontakt, vi vil jo gerne få de her historier, vi vil gerne have, at de var så meget en del af projektet som muligt, men vi kunne også hurtigt komme frem til, at det var en uoverskuelig ting for dem, fordi at det, som mange af dem fortalte, er 24 timers arbejde at være hjemløs. Så det med at have dem med så meget som muligt, det var en kæmpe udfordring. Hvad er det for en uddannelse, I er i gang med? Vi læser alle sammen til pædagoger. Skal snart til at skrive bachelor. Ja, vi er på modul 12 nu, hedder det. Vi er egentlig bare kommet med, os tre er kommet med på projektet igen i år. Vi er også med sidste år. Så ja, det er bare rigtig fedt at få mulighed for det igen, synes vi. At det lige kunne passe ind. Når I siger pædagoger, der er mange forskellige slags. Hvilke præcis er I i gang med? Jamen, vi er på den specialisering, der hedder social- og specialpædagogik, så det her, det taler jo rigtig godt ind i den specialisering i forhold til, at det er udsatte borgere, vi kommer til at have i hænderne, når vi er færdige. Og så har vi lige nu det modul, som vi skal til eksamen i om lidt, handler om identitet og fællesskab, og om at tilrettelægge en pædagogisk aktivitet. Så vi synes egentlig, at det gav ret god mening at deltage i det her projekt. Har det ændret jeres indtryk af hjemløse og udsatte? Ja, altså jeg tror rigtig mange mennesker har en vis forforståelse for, hvordan det er. Men det er jo ved at snakke med dem dernede. Det ændrede rigtig, rigtig meget for mig. Fordi jeg vidste ikke, det var så svært. Altså. Og jeg vidste ikke, at det er ligesom, som de sagde dernede, at det er ligesom, eller det er den sværeste uddannelse, det er den hårdeste uddannelse. Og det tror jeg aldrig, jeg har tænkt over. Og det er nærmest det er endnu mere end et fuldtidsarbejde. Vi har jo snakket en del med hjemløse igennem årene, og mange af dem mener, at de jo bare er et nummer, når de møder op på kommunen og skal snakke med nogen. De får skiftet sagsbehandlere i tider og utider og sådan. Kan I være med til at gøre sådan noget bedre? Det var et stort spørgsmål. Altså sådan rent kommunelt, synes jeg ikke, at det er vores ansvar. Jeg synes, vores ansvar er mere på det relationelle og på at give noget tryghed og noget forståelse. Jeg synes, vores vinkel til mennesker er noget anderledes end for eksempel at sidde på kommunen og være en socialrådgiver. Så lige præcis det spørgsmål, synes jeg, har jeg ikke et ja eller nej svar til. Men I vil gå altså på grund af det her, så har I fået et helt andet indtryk, I kan arbejde videre frem med. Nu har vi faktisk været i gang med mange processer, hvor vi har arbejdet med udsatte mennesker omkring i Aarhus. Og det, som vi har oplevet hver gang, det er, at alle har rigtig meget at fortælle. Vi har stillet os op og lyttet, og vi har fået så mange historier. Og det vil jeg tage med mig, at der er så mange, der har brug for taletid. At det, som jeg kan som pædagog, det er at lytte, og det er at give taletid. Og den første side skal ligesom symbolisere det, vi snakkede om før, at en hus forbi kasket er lige så fint som en kokkehue eller en studenterhue, og ja, en arbejdshjelm, at det er en hård uddannelse, eller det er en måde at lære, og hvad kan man sige, hvis man vælger at arbejde hus forbi, så har man også taget et aktivt valg om at ændre noget i sit liv, eller tage ansvar for noget i sit liv, ligesom når man tager en hvilken som helst anden uddannelse. Så har vi ham her, den hjemløse mand, skal det symbolisere. Og egentlig var det meningen, at der skulle være en lydkulisse bag, som lød hus forbi. Nej tak. Altså alle de der dårlige undskyldninger eller ting, man måske hører, når man sælger hus forbi. Den her har vi været lidt omkring. Det er Aarhus Skyline til fri fortolkning.
ligesom, hvor Aras er i flammer. Og så kan man tænke lidt over det. Og den her, den var vi faktisk lidt tør for inspiration til, men så snakkede vi med Claus Rubin og kom i tanke om, at det kræver en vis kreativitet at være hjemløs eller husforbisælger. Det kræver, at man kan nogle overlevelsestricks. Altså, man kan forstå at gentænke nogle muligheder, og man kan finde ud af at bruge pantsystemet og recycle. Altså. Så vi synes, at den der kreativitet og måden at kunne finde ud af at overleve på, helt klart skulle være med i vores fortælling om hjemløse og husforbi. Tak skal du have. Selv tak. Og fjedre som sidder i siden af lemmer af læger. Holdsøm i nakken og korsning i frakken. Og fingre i snakken på gulvet. Ribben er stålulle og torso er tyngder. Plastik og falmet papir. Brystben er planker og tændinger er tanker og splinter fra svejsende hængsler. Yeah.